Thank you.
Thank you.
Kommer en repris på målet. Kommer det repris på målet till Torin. Thank you.
Thank you.
Come on!
Thank you.
Ah, ja, das ist doch.
Leute! Yeah. Haben die Jampfer noch was an der Tour, oder? Ja. Ja, det kan være. Jeg er glad for at få lære deg. Jeg kan ikke ha det.